Okay, hvis fødselsdag er det i dag? Marinus. Tror du så, han er ude at skyde dyr? Hvad skyder han for nogle dyr? Ja, og myrer. Og Nå. Skal vi sige noget til Marinus, når han har fødselsdag? Er du klar? Ja. I dag er Marinus fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig jo, med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdagen, Marinus. så søg ham i dag.